Hej, og hjertelig velkommen til en ny omgang Football Manager. Det er længe siden, jeg har været i gang. Det er længe siden, jeg har spillet. Der er sket meget på det sidste stykke tid. Jeg kan næsten ikke huske, når jeg sidst spillede det. Men jeg har spillet det. Jeg har spillet det, mens jeg ikke er optaget, selvfølgelig. Det kan man ikke lade være med. Jeg er tilbage. Og vil gøre mig forsøget på at lave en ny serie, som I forhåbentlig vil finde interessant. Der er ikke så meget at sige andet, end at jeg kan forklare lidt om konceptet. Jeg vil være fodboldmanager for et fodboldhold, og skal købe spillere og ansætte personale, spille kampe, sætte taktikken. Det er ikke ligesom FIFA, hvis nogen tror det. Det er mere et simulationsspil, altså man simulerer kampen. Man kan så gå ind og få noget påvirke kampen ved at skifte ud og bruge de spillere, man nu har købt, og så videre. Der er mange muligheder. Alt det vil jeg gerne vise jer sådan undervejs. Og hvis der er nogen, der har spørgsmål, så skal I lige skrive kommentarer og spørge, hvordan det fungerer. Og ellers så tænker jeg, at vi skal ud i det. Vi skal lave det, der hedder en... Jeg havde mange muligheder. Enten kan man selvfølgelig starte med et hold. Det kunne for eksempel være Silkeborg, Viborg, Manchester United, Real Madrid, Chelsea, whatever det kan være. Vi har en masse lande, der er repræsenteret her i Football Manager. Jeg kan prøve at vise jer lidt, hvordan... hvad for nogle lande der er. Der er 35 fra Europa, 8 fra Asien, 1 fra Syd, eller Afrika, Sydafrika. Nordamerika, der er 3 lande, og 6 lande fra Sydamerika. Og det er nok... Man kan ikke spille alle lande på én gang. Det kan man godt, men det går meget langsomt så. Det, jeg gerne vil lave til den her serie, det er det, der hedder en journeyman. Det vil sige, at man starter uden nogen trænererfaring, uden nogen spillererfaring, noget som helst. Vi starter som... amatør, og så starter vi som CSX-spiller. Altså, vi kan knap nok kunne røre for noget spark til en bold. Og så skal vi uddannes, og vi skal tage kurser, og vi skal tage nogle skøde jobs til at starte med. Og forhåbentlig sidst, så ender vi i en stor klub om 10 år i spillet. En sæson, den var typisk... Jeg vil stræbe på at lave den... Ja, det er nogle afsnit, måske lidt flere. Det skal også være tid til at spille, det tager også lidt tid. Og så vil jeg lave et nyt koncept, jeg vil prøve af med at vise højdepunkter for kampene. Det vil sige, at der kommer nogle mellem de officielle episoder, så kommer der nogle opsamlingsvideoer, hvor jeg måske spiller 3 kampe, og så bliver de lagt ud som en highlights, altså hvor I kan se, hvordan de her kampe de er endt, og hvad for nogle highlights der er været. Så det er det, jeg vil prøve nu. Det første, vi skal gøre, det er at vælge, hvad for nogle lande, vi skal have med. Og vi kan vist godt sige, at vi kommer ikke til at komme til Premier League eller et eller andet duer. Vi skal starte i de helt små. Det kan være sådan noget som Hviderusland, Bulgarien, Finland, Grækenland. Det er måske noget, der er højt sat. Irland, Island, Israel, Korsomulighed, Kroatien, Letland, Nordirland, Norge. Lavere rækker. Og Danmark selvfølgelig også. Det kan jo være, der er en 3. divisionsklub, der vil have os. Vi tager Polen, vi tager Rumænien, Rusland, det gider vi ikke. Så tager vi Serbien, vi tager lav skotske liga, faktisk godt være mulighed. Slovakiet, Slovenien, Sverige, Tyrkiet, Ukraine, Ungarn, Wales og Østrig. Ja. Det er da også en stat. Det er også nogle lande i hvert fald. Her kan vi så vælge, hvor mange rækker vi skal have for hvert land. Nu sætter vi op her. Det er ikke selve spillet det her, det er jo bare lige opsætningen. I Norge, der kører vi ned til, de har 4 rækker med. Vi tager dem alle sammen. I Danmark har vi også 4 rækker. Vi går ned til 3. division. Rumænske 3. liga kan vi også tage med. Skotland helt ned i bunden til League 2. Sverige har også mange ligaer. 2. division. Tyrkiet, de har også nogle stykker under. Tror jeg ikke, der er... Jo, vi har også Wales, den walisiske fodboldrække.
Yes. Altså man kan se, det kommer til at gå lidt langsomt, så det, nogle gange så loading-tiden kan være lidt langsomt. Men jeg prøver på at springe over og så cut videoerne, så I ikke skal se det hele. Men ja, jeg tænker bare, at vi skal i gang. Godt, så er vi derhen, hvor vi skal miste alt, skulle jeg til at sige. Vi har ikke nogen træningsproblemer. Vi er CS6-spillere, og det giver os nogle forfærdelige tal, men ja, det er der ikke så meget at gøre ved. Vi kan vælge forskellige fokus for ledelsestile. Jeg tænker, vi skal være motivator. Jeg tror, vi får brug for noget motivation, når vi skal være træner i alle mulige forskellige lande. Yes, vi er klar. Ja, så kommer vi frem. Yes, vi har været så fint. Jeg kan faktisk se, at allerede nu er der en del lande. Nu har man den lige gemmer. Der er en del klubber. Men om vi kan komme i betragtning til nogle af dem her, det er jo ikke godt at vide. Ja, det ser godt nok... det ser lidt tyndt ud. Ja, der er noget i Ungarn, man måske kunne søge. Der er sådan Island. Islandske bedste række. Vi skal forlåne, vi kommer ikke op på de der 2 stjerner, det er måske for meget. 1,5 stjerne klub, det er også lige før, det faktisk er for meget. Og det her, det opgør jeg simpelthen ikke udtale hver gang. Angered Boldklub fra Sverige. Angered. Jeg ved ikke, hvordan det udtales. For byen Hjelpo. Og staden hedder Hjelpolavan. Hjelpo Bovallen. Det skal nok passe. Det bliver nok... det bliver nok sådan noget, jeg skal søge. Maxline. BK Maxline Rogashev. Ja, sådan noget Hviderusland. Det er også dem... Jeg er ikke lige vild med Hviderusland sådan generelt egentlig. Dem kunne vi godt undvære. Top Os, det er den næstbedste række i... det ved jeg ikke. Jeg tænker, at vi søger nogle jobs, og så ser vi, hvor det ender hen. Jeg tror, jeg søger nogle jobs, og så vender jeg tilbage, når jeg har fået et jobtilbud. Godt, vi har fundet klubben. Og alle klubber. Vi skal til svensk fodbold. Herstads AIF. Og det bliver lidt en... det bliver en udfordring, lad os sige sådan. Altså ud sådan, hvad jeg kan se her, så har de rigtig mange spillere, der stopper, eller deres kontrakter stopper, snart i hvert fald. De har også et par stykker, som allerede er skiftet til nye klubber. Så vi skal til at redde en hel masse spillere, og så se, hvad der er tilbage. Plus, at de er midt i en sæson, og Herstads AIF, de ligger nummer 13. Det er en svenske anden division. Nordgotland. Götaland. Ja. Det kan godt gå hen og blive... det kan godt gå hen og blive svært. Det kan gå hen og blive rigtig svært. Og de har tabt. De er godt nok spillet dårligt. De har spillet meget dårligt. Der er ikke ret mange kampe tilbage, kan jeg se. Hvad er vi tilbage? De skal spille 24 kampe eller sådan noget. 26 kampe. Og nummer 1 rykker op. Så playoff. Åbningsplayoff. Og så 12 er noget
3. divisions playoff, og 13 og 14 rykker direkte ned i 3. division. Og hvis vi rykker ned i 3. division, så bliver vi hurtigt fyret igen. Vi er ikke så langt op. Vi har 9 point op til 11. Det synes jeg, det er en fed udfordring. Herstad i AF. Vi får en 5 måneders kontrakt. Det er hvad de vil give os. Det var ikke meget. 5 måneder. Ja. Det er skidt. Nå, vi har ikke andet. Det blev vores... det blev mine 5 sværeste måneder måske. Men Herrestads start i RIF. Skal vi til. Det bliver vældig interessant, tror jeg. Ja. Okay, lad os se, hvor slemt det ser ud. En del midtbandspillere. Dem, der umiddelbart skifter, er nogle aldrende herrer. Vi har lidt højere kant. Gode midtbandspillere. Vi har ikke ret mange forspillere. Har vi ungdomsafdeling? Der er nogle gode talenter faktisk, men de er kun 15 år, de fleste af dem. Richard Blad. Ja. Hvem er klart den bedste lige nu? Okay. Isak Pettersson, Pol. En af klubbens egne. Og Anton Engelbrektsson. Kom fra Uddevold. Alexander Klang. Venstre midtbanespiller. Han kan også spille ind. Okay. Det er så godt, når man kommer ned til at lave rækker. Altså, stjerner betyder ikke de her store positioner. Altså, næsten heller ikke. Jeg ved med, at når vi først skal til at sætte hold, så... Så lad os se. Hvordan er det nu? Der er lidt, der kan spille midterforsvar også. Ham der kan... Det er jo ikke gus. Hvornår skifter han? 15. og 7. Det er om 3 dage. Det gør han altså også. Så må der være noget transfervindue, der åbner. Dem her fjerner vi lige, det gider vi ikke se. Hvad har vi at købe ind for? Vi har 371 kroner i månedsløn at give af. Det er skidt. Det er rigtig skidt. Og vi har vores første kamp om 4 dage. Jeg tænker, noget leje af spillere kunne vist godt blive en mulighed. Og så tænker jeg måske køre lidt simpelt. Der er mange angriber, eller mange, der kan spille angriber. Han var ikke særlig god. Theo Bergman. Heller ikke særlig god. Og når pressen angriber. Og sådan en offensiv midt. Vi kunne godt køre noget. Ja, hvad skal vi køre? Vi har ikke nogen mulighed for at spille træningskampe, så vi skal bare sætte en formation til at starte med. Det er måske... Det bliver også for kedeligt. Det er rigtig kontra. Har vi hurtigere end alle andre? Jeg tvivler på, at vi er. Vertikal tiki-taka. Altså, jeg kunne godt tænke mig at spille noget af det her. En 4-2-3-1. Selvfølgelig rykker dem her op der. Spiller man fremskudt angriber måske? Nu prøver jeg lige at sætte hold, bare lige for at se.
Okay, de stod, de er fem, det er godt nok nogle dårlige målmænd. 5,8 og 5,5. Simon Gang, hvor galt er det gået? Du har spillet én kamp for klubben. Det er så dit livs dårligste kamp, du spillet. Og Adamson. Okay, han har indkasseret 11 mål i to kampe. Det er ring. To kampe, det er så fire i alt, for han blev skiftet ind i to også. Og det kan det ikke mene. Indkastet mål 11. Okay, så er han den anden. Han er der mindre. Hvad med Eskild Persson? Han må være deres første mål, man blev skadet. 17 i 12 kampe, det er heller ikke. Men han er bedre. Han er fuld optræning i morgen. Okay, så han er ved at være klar. Bak. Jeg tror ikke, vi skal spille med wingbacks. Det tror jeg ikke, det er på, ikke på det niveau, vi er på nu. Der skal vi til at spille sådan noget moderne tiki-taka fodbold. Prøver lige at se ham der, Helmer, på venstre bakken. Midtbanespiller her. Der. Højre kant. Der er der Engelbrigtsen. Venstre kant. Ja, så nu begynder vi at få problemer. Vi har ikke nogen decideret venstre kant. Så skal vi Engelbrigtsen. Hvad har vi ellers til højre kanten? Så er han der Peter Sampol. Nej, undskyld. Central. Ja, slå vore. Så er det Klang. Så som spidsangriber. Silova. Så vi har en del ekstra her. Men det er forsvaret, der halter, og målmand. Det er noget af det, vi skal ud efter. Ham her, han har spillet godt. Han er selvfølgelig også skadet. Niklas Holgersson. Han har gjort det okay. Ja, der er den. Her med økonomien. 30.000 plus. Ja, de skulle gerne tjene nogle penge snart. Men så er spørgsmålet kontrakter. Der er alle undtaget én kontrakt, der udløber lige om lidt. Vi spiller alle sammen på deltid. Holy moly. Men okay, så slutter sæsonen også. 25.9. Så vi kommer til at få en stor udskiftning af truppen. Vi beholder kun dem, vi absolut beholder, og så skifter vi resten ud. Køber en helt ny trup. Eller får. Vi kan ikke rigtig købe så meget, tror jeg. Får vi en helt ny trup, så kører vi det her spiller nu. Og så er det næste sæson, vi skal sætte. Og så skal vi kæmpe om overlevelse for den næste sæson. Vi skal ud og vinde nogle kampe. Det er vundet 1 ud af 15 kampe. Okay. Jamen. Det blev meget interessant, det her. Hvordan er klubben bygget op? De har 5%, altså det her, det er sådan tilhængerprofilen, det er hvem, der holder med dem. De har 5% af de tilskuere, der er lige sådan, de har et core. Så er der en kerne, der står 20%, stort 20%, og så er der familie, nogle medløberne, det er 0% business, der er ikke nogen firma, der gider at se dem. Og så er der fritid, det er nok nogle fritidsløber, der lige løber forbi en gang imellem. Krav der er forbliv i turneringen. Nu er en sæson. Det er bare overlevelse. Det er topprioriteten. Ja, det samme med fansene. Hvad har vi af faciliteter?
klubinfo. 1800 på stadion på Uddevalla. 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 Og deres ungdomsstadion er også Uddevalla. Træningsfaciliteter er dårlige. Banetilstand er perfekt. Det er gratis spillet for. Der er ingen varme bane. Der er ingen tag. Gennemsnitlig tilstand. Ja. Det... Har det nogen fremtidige transfers? Det har det ikke. Og vi har ikke nogen klausuler, vi kan tjene penge på. Vi har ingenting. Ja. Hvad med hierarkiet? Hvem bestemmer i gruppen? Det gør Helmer. Han er anfører. Helmer. Hvad har man brugt som venstre bak? Joachim Helmer. Venstre bak. 27 år. Okay, han har så spillet undtaget en sæson. Han har spillet alle sæsoner i Herstads. Okay. Det bliver en udfordring. Det bliver godt nok noget en udfordring, men... Okay, vi må jo bare... tage den op, og så se, hvad der sker. Jeg tænker, at vi skal være med til de første kampe. Det er faktisk en af de klubber, jeg var ved at kigge på. Ankaret, som spiller mod BK. Og de ligger nummer hvad? Det er faktisk nummer 11. 1, 10, eller så. Vi kan faktisk overhalde dem, hvis vi vinder den kamp. Det er faktisk en... det er en meget, meget vigtig kamp for os. Okay. Det kan godt gøre, at det bliver rigtig interessant, det her. Okay. Nå. Næste afsnit, der bliver det de første kampe, vi skal igennem med Herstads. Og vi skal også lige se, hvor Herstads det ligger, og hvad for nogle faciliteter de har i virkeligheden. Så vi tager lige en hurtig Google Maps, og lige går ned på Street View og ser. Og så læser lidt om historien på klubben. Hvor gammel er den? Har den nogen historie overhovedet? Jeg tror det ikke. Jeg tror, de får det sin nye klub, men jeg ved det ikke. Jeg har ikke læst noget nu. Jeg tager alt ind, og så ser vi, hvad der sker. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Det er dejligt at være tilbage. Jeg glæder mig helt vildt. Så undskyld at rode bagved, jeg har lige flyttet som. Så det kan godt være, at det sådan, næste gang, så står kassen derovre, eller nej, der, eller der. Hvem ved. Tusind tak for nu. Ha' det godt. Hej.